Michael Troelsen er elev på den nye linje på Sports College i Vejle. Men det er hverken for at blive bedre til indersideafleveringer eller smash. Vi går 3 hen mod A og 2 hen mod B, og så laver vi en sandwich i midten. Det er sjældent, at Michael Troelsen bliver skudt som her, for han er blandt de bedste til Counter-Strike i Danmark. Derfor har han valgt at gå på Vejle Sports College, der har e-sport på skemaet. Vi har morgenundervisning her fra 8 til 10, både tirsdag og torsdag, hvor vi har en tidligere professionel, der lærer os om, hvordan vi skal blive bedre individuelt og blive bedre holdmæssigt. Og selvom linjen er helt ny, er dommen klar. Jeg havde ikke forventet, at det ville være så godt, som det er. Og for Ruben Krog, som er uddannelsesleder på Campus Vejle, er der ingen tvivl om, at gaming er en sport på samme niveau som fodbold. Vores computerspillere, de træner mere end fodboldspillere. De lever lige så sundt hen i vores kantine, som de andre sportsudøvere. De får fysisk træning 2 gange i ugen, for ellers så kan de ikke sidde og så have et 6 timers kamp og fuld koncentration, som de skal have, når de spiller. Michael Troelsen er helt enig og fortæller om konsekvenserne af, hvis en gamer lever usundt. Det betyder bare rigtig meget at være i den der fysiske form og spise sundt og være klar op i hjernen, fordi det er hurtige beslutninger, man skal tage, og de skal være smart, og man skal være hurtig på tasterne. Og derfor nytter det ikke noget at sidde og spise chips og drikke cola en hel dag, fordi så bliver det lidt langsomt, lidt døsig. Eleverne bliver undervist i taktik og teknik, og underviser Philip Holte fortæller, at træningen i e-sport slet ikke er så langt fra træningen i de mere kendte sportsgrene. Men man kunne godt sammenligne det med, at du kan rotere rundt på kortet, lidt ligesom for eksempel Barcelona laver nogle kombinationer, små kombinationer for at komme hen til målet. Det er sådan lidt samme princip. Vil man starte på e-sportslinjen, skal det være lysten, der driver værket. Personligt spiller jeg selv så meget Counter-Strike, som jeg gør, fordi jeg elsker spillet.